Good luck with that. Tre gange krydder. Ja. Jeg tror også på sådan en sovsebæk der. Så var der en cheese smoke her. Jo, det var en cheese smoke på sweet. Og det var en gobbinator. Der var en gobbinator til dig. Og en sovsebæk til dig. Sådan det. Hvad mener du? Rigtig godt. Ja, det er rigtig godt. De skulle meget gerne være der. De skulle også være der. Mangler jeg andet? Ja, bolden. Bolden er her, ikke? Ja.